Alle sammen. I dag har jeg tænkt mig at lave en giveaway. Og det er bare sådan helt yay, giveaway. Og så og det er ikke sådan sponsoreret noget, det er noget jeg selv har valgt at købe. Sådan et Garnier, det er sådan Garnier sæt, eller hvad man nu siger. Og det er BB Cream, Garniers BB Cream, og jeg skal lige skrive, om jeg vil have sådan, min den er light clear. Men I skal så selv vælge, hvilken en I vil have, medium, light, eller ja, sådan helt. Og så kan I også vinde sådan en her, Garnier Roll On, eller Pure Active. Og I skal så selv, vælge, om I vil have Roll On, eller Pure Active. Jeg kan ikke se nogen forskel, men jeg elsker dem begge to, så. Men det er de her to, I kan vinde. Som I kan se, jeg har brugt rigtig meget af den. Og det er ikke fordi jeg blærer mig eller noget. Det er fordi at som start op på min kanal, eller ikke kun som det, jeg har lavet en video, men ikke kun som det, så har jeg tænkt mig at lave en giveaway. Så håber jeg vil deltage. Og reglerne. Regel 1, det er at I skal være abonnenter på min kanal. Regel 2, det er at I skal bo i Danmark. Regel 3, det er at dele den her giveaway på, ja, I kan dele selve linket deroppe, eller dele den dernede. Og hvis I ikke ved, hvordan man abonnerer, så på det nye YouTube, så er det dernede. Hvis det er på det gamle YouTube, så er det deroppe. Tror jeg, deroppe. I hvert fald ikke et sted deroppe. Og så inden jeg slutter, så vil jeg vise outfit of the day. Ja, det er sådan mit snagtige nattøj, sådan, ja. Jeg har lige danset Just Dance, så jeg har taget noget latterligt. Jeg har taget den her bluse fra, undskyld, jeg var langsom, men jeg har taget den her bluse fra Nielsens, og den er, og der står oh my god på, så står der noget grønt tekst, og så har jeg så de her bukser på, det er ikke bukser, det er joggingbukser fra H&M. Og så har jeg ikke rigtig noget makeup på, kun en lille smule mascara, fordi jeg er derhjemme. Jeg har ikke været udenfor i dag, så det var bare det. Håber I gerne vil vinde de her to lækre ting her. Og husk lige at skifte HD'en om til det højeste, så håber vi deltager. Nå.